Det, der adskiller Lokalbolig fra andre kæder, er, at vi er en kæde, der er startet af mælere, for mælere og til mælere. Lokalbolig har et helt unikt sammenhold, og så hjælper vi hinanden med alt. Så det fede ved Lokalbolig er, at mælerne selv er med til at påvirke udviklingen. Faktisk så bliver man selv medejer af hele kæden, når man bliver indehaver i Lokalbolig. Jyske Bank er medejer af Lokalbolig, og det har givet os en helt unik platform for et samarbejde og adgang til en masse kunder i Jyske Bank. Så det, vi skal bruge i Lokalbolig, det er folk, der har lokalkendskabet i orden, og som har lyst til at få foden under eget bord i en kæde, som er baseret på passion. Så kom og vær med. Og med det, vi kigger ind i, er den bestemt ikke slut endnu.